Camilla, hej Signe, og hej til vores lyttere, og velkommen til Møderummet podcast. Dagens afsnit i dag, tænker vi, handler lidt om forhold til både familie og veninder og mænd, for den sags skyld. Hvad der kan ændre sig. Og jeg tænker, at der er rigtig, rigtig mange, der oplever, at forhold til veninder og til familie og til kærester og mænd og ændrer sig en lille smule. Både gennem graviditet og efter graviditet. Er det noget, I har oplevet? Jamen, jeg tror, at man kan sige, altså hvis vi nu skal sådan starte et sted, altså helt fra, at man bliver gravid, så har man, det kom i hvert fald for mig, sådan efter et par måneder, et meget større behov for at snakke med dem, som enten var i samme situation, eller dem omkring en, som selv enten havde født, eller havde flere børn. Så havde de så også fyldt, sjov nok. For ligesom sådan at ja, være nysgerrig, de var sammen, eller har været samme sted i ens liv, og det var måske mere dem, man havde et behov for at hænge ud med. Ikke at sige, at man ikke var sammen med de andre piger også, men man var allerede et sted i sit liv, hvor at det fyldte og optog en sindssygt meget af det her, og man var måske godt klar over ens veninder, som stadig festede og ikke tænkte børn. De var et andet sted i deres liv. Jeg kan godt følge dig. Man havde et kæmpestort behov for at opsøge dem, som var samme sted som en selv, og som faktisk gerne ville snakke babysnak og snakke graviditetssnak og snakke alt det her. Det var det eneste, man ligesom nærmest havde fokus på og ville snakke om. Og det gjorde det også lidt svært at så snakke med de andre veninder, som du selv siger, som stadig var et andet sted og stadig gerne ville feste og alt det her, som man ligesom lige ikke kunne nu. Altså jeg synes det var, jeg synes I har helt ret, fuldstændig, og så synes jeg det var sindssygt svært. Jeg har jo ret opdelte venindegrupper, hvor den ene venindegruppe er meget babypræget efterhånden, og den anden er stik modsat. Altså der er det stadig breezers og body holly og fuld fart frem. Body holly? Ikke fordi der er noget galt med det. Diskoterer. Og der er bare fart på. Og det er der ikke rigtig den anden, der drikker man lidt mere kaffe og måske et glas hvidvin og slapper lidt mere af og taler om nu, baby, graviditet, det hele. Helt naturligt er jeg, efter jeg blev gravid med Arthur, rykket langt mere over til den rolige gruppe, fordi det er jo der, jeg identificerer mig selv med. Men jeg synes, noget af det, der har været allersværest, er, at når du bliver gravid, i mit tilfælde, så bliver jeg gravid, og så er det altså bare alt overskyggende på en eller anden måde. Og selvom jeg virkelig prøver interesseret at lytte til, at der var en eller andens bil, der brød sammen, eller en falsk tand, der røg, altså jeg ved ikke, jeg kommer med sådan nogle helt sindssyge eksempler, men selvom jeg virkelig interesseret og oprigtigt prøver at lytte, så kunne jeg bare mærke, at det interesserede mig bare ikke. Selvfølgelig er jeg interesseret i, hvordan mine veninder har det, jeg skulle ikke lyde som jordens største røvhul, det er ikke sådan. Men det fangede mig bare overhovedet ikke på samme måde, som hvis vi snakkede om en skide bodystocking i størrelse 56. Og det var så, jeg fik så vildt dårlig samvittighed. Vildt dårlig samvittighed, for jeg følte mig bare som verdens værste veninde. For jeg elskede mine veninder, elskede siger så, jeg elsker mine veninder, og jeg nød stadig sindssygt meget at være sammen med dem, men mit fokus havde seriøst bare ændret sig. Og jeg ville bare ikke stå ved det, for jeg gad ikke være hende der. Jeg gad ikke være hende der, om nu er du gravid, nu handler det ikke om andet. Men sådan var det bare. Men jeg kan ikke lade mig at tænke på, fordi at det kan jeg 100% godt sætte mig ind i. Og jeg kan også godt sådan måske drage en parallel til, at for nogle år siden, der var jeg virkelig sådan, kan man sige, presset jobmæssigt. Og det eneste på det tidspunkt, jeg dybest set kunne tænke på og snakke om og havde behov for sådan at få hjælp til, det var sådan min arbejdssituation. Og det var ikke der, hvor mine veninder egentlig var, fordi de læste stadig, og havde jo ikke, kan man sige, så meget at byde ind på. Men det var det, jeg havde, og jeg tror bare, det er den der med, måske man som veninder skal acceptere, at man jo rykker sig lidt sådan, kan man sige, rundt i de der faser i livet, altså, og hvad er sandsynligheden lige for, at man sådan, kan man sige, står på samme, det var sådan lige det meste. Altså, man er samme sted i livet. Ja. Det er også svært, og det er rigtig nok, man skal acceptere det, fordi det ændrer sig rigtig meget, jo længere folk kommer, og
ligesom du siger, så er der nogen, der stadig læser, der er nogen, der er, ligesom, er færdige og har fået jobs, der er nogen, der får børn, der er nogen, der bliver gift, der er nogen, der... Altså, der sker rigtig meget. Og jeg tror, hvis man ikke accepterer, at forholdene ændrer sig, så ødelægger det mere, end det gavner, hvis man sådan prøver at holde enormt meget fast i, hvad man engang havde, i stedet for ligesom at acceptere, at nu får vi noget nyt sammen. Så hvis den ene part ligesom rykker sig, og der bliver nødt til at blive opbygget noget nyt, og den ene anden part ligesom bliver ved med at stå og trække tilbage, nej, nej, vi skal stadig være teenager, vi skal stadig ud og feste, og vi skal stadig fortælle hinanden sjove drukhistorier på fredag aften, så bliver det bare noget helt andet. Jeg tror jeg 100% du har det. Altså jeg har en af mine allertætteste veninder, som altså slet ikke er med børn og sådan noget lige nu. Hun er så uddannet pædagog, så hun elsker børn, hun er sindssygt god til børn, og bliver også Arthurs gudmor og det hele. Men hun, altså vores forhold har vi skulle redefinere, og det er der ikke nogen af os to, der er i tvivl om, tror jeg. Så nu i stedet for at mødes til en cigaret og en Red Bull eller whatever på hendes terrasse, som vi gjorde nærmest flere gange om ugen førhen, så snakker vi i telefon. Fordi det er det eneste, der reelt set kan lade sig give sig, for at vi taler sammen så tit som vi, og vi snakker ikke sammen så ofte, som vi faktisk gerne vil eller har behov for, men det er det, der lige lykkes. Og der har vi ligesom begge to accepteret, at når vi bliver nødt til at lave nogle ændringer her, for at vi kan bibeholde det venskab, vi faktisk har. Og for at, altså, hun har været mega sej og har accepteret fuldstændig, at nu har sine et barn. Altså nu er det jo noget helt andet, hun har fuldstændig accepteret det. Men hele den gruppe af veninder inviterer mig stadig selvfølgelig til, eller ikke, det er overhovedet ikke selvfølgelig, men de inviterer mig stadig til, vi skal i byen torsdag, vil du op og bare spise med? Jeg laver et eller andet herinde, et arrangement herinde, vil du komme, vil du det her, ind på et diskotek et eller andet? Og jeg siger nej 80% af gangene, når det omhandler byen, men jeg er stadig sindssygt glad for at få invitationen. Jeg bliver ikke glemt. Og det er altså, de ved jo godt, de får et nej. Der er en, der holder sommerfest her i aften, og hun ved godt, jeg ikke kommer. Men har I noget at snakke om? Snakker I stadig, snakker I stadig altså godt sammen? At, kan telefonsamtalen holdes i gang? Vi taler sammen en time tidligere i dag. Fordi jeg tror nogle gange, jeg kan mærke, med, at jeg nogle gange, igen ligesom du sagde før, det der med, at man ikke interesserer sig for det. Og det lyder rigtig forkert at sige, at jeg ikke interesserer mig for min veninders liv. Men jeg interesserer mig måske ikke så meget for det der med at gå i byen mere. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil interessere mig for, at de har haft en fed bytur i fredags. Jeg vil bare hellere fortælle, at Milton han er begyndt at stå selv, og det betyder meget mere for mig. Eller at jeg føler nogle gange, at jamen, det må være vigtigere, for det er jo mit barn. Mm. Eller at du lige er ude fredag aften, du kan være ude hver fredag aften. Eller, ja, så jeg kommer rigtig hurtigt til måske at fase lidt i den der, og så bliver det ikke lige, og så bliver det hurtigt. Nå, jeg har også din vaske. Jeg skal lige være sådan noget tøj, og så er det ligesom det, jeg prioriterer i stedet for. Men hvis jeg snakker babysnak, kan jeg snakke flere timer med veninder om alt muligt. Så jeg har faktisk lidt svært ved det der med at holde fokus. Men tror jeg, man skal være bedre til sådan måske at sige det højt? Altså, for jeg kan godt sidde og tænke over, når vi nu snakker, at dengang med min arbejdssituation for eksempel, jeg kunne nogle gange synes, det træls egentlig at være sammen, fordi jeg havde svært ved at forstå dem. Hvorfor er det, at vi ikke kan sidde og snakke om det, jeg lige har på hjertet. Altså, at man måske også selv skal sådan, jamen, så er det sådan, det er en periode, eller det er ok, jeg har det sådan her, men jeg kan heller ikke forvente, at resten af dem, der sidder rundt om bordet, de har behov for at snakke om min arbejdssituation, eller min graviditet. Altså, at man måske også siger højt nogle gange, sådan, puha, jeg er måske ikke lige, altså, har en god veninde, som har været super cool til faktisk på et tidspunkt at være sådan, nu røg hendes limit måske lidt i forhold til at skulle sidde og høre om børn og bleer og graviditet. Fordi det var ikke der, hvor at hun var lige nu. Og det kan vi andre jo så, kan man sige, gøre, hvad vi vil med. Men jeg tror alligevel, det gav en vis forståelse for, at okay, der kan måske også altså, snakkes om andet. Og det er jo ikke fordi, at vi ikke har noget at snakke om. Men bare det, hun egentlig turde sige det højt. Det synes jeg faktisk måske er meget sejt. Jeg tror, man skal sige det højt. Jeg tror bare, det er enormt svært at sidde og sige til en veninde. Jeg kan, altså, vi ses om 3 år. Det rager mig en pampe, at det er ude i fredags. Altså. Det siger man jo ikke, fordi man vil jo gerne. Jeg vil vitterligt gerne høre det.
Men jeg kan bare mærke, at jeg hører det uden at høre det på en eller anden måde. Mm. Det er ind af det ene øre, ud af det andet, og så siger jeg, ja, amen. Og så kigger jeg lige på min telefon og tænker, jeg har bare kun spillet af Milton, hvor han så. Altså, det er lidt forfærdeligt faktisk. Jeg har lidt dårligt over det. Jeg har lidt en, selvfølgelig er der også nogle gange sådan noget med, så var vi til en eller anden ting, hvor jeg sådan, nå, okay, jeg sad derhjemme med mit barn, der grinede til mig 25 gange, hvor fedt er det lige, eller sådan, den får jeg selvfølgelig også. Men jeg kan også have, jeg har en søster, der har fået et barn, en uge efter mig, har hun også født en lille pige, det kan jeg ikke huske, om jeg har nævnt før, det har jeg sikkert. Så har jeg som sagt nogle veninder, rigtig tætte veninder, som er også i gang med at gro nogle babyer. Og jeg er generelt omgivet virkelig meget af baby. Altså rigtig meget baby, og det er også rigtig dejligt. Men jeg nyder og ikke at skulle snakke om baby. Og bare kunne sige, og lige nu der taler jeg i telefon med Frederikke, og der er bare Signe. Jeg er ikke Arturs mor lige nu. Lige nu er jeg bare Signe. Og vi snakker bare om dengang, vi var i Bulgarien og brækkede os, før vi drak videre. Eller sådan. Altså, det der med ikke hele tiden at være mor, det bliver for meget for mig. Jeg har brug for de der lufthuller. Og jeg har faktisk også måttet sige indimellem til min søster der, som jeg ser rigtig, rigtig ofte. Der har jeg måttet nogle gange sige til en sådan, lad være at snakke om vores babyer lige nu. Eller sådan. Det kan man jo ikke rigtigt, fordi vi sidder jo med dem, og det er jo umuligt nærmest. Hvad gjorde hun i nat, og hvad gjorde han i nat, og bum, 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 og sådan noget. Men det der med nogle gange lige at få en breather, og sige, lige nu er jeg ligeglad med, hvilken farve Arturs lort har. Og lige nu vil jeg bare gerne vide, hvordan jeg faktisk har det, eller hvordan du faktisk har det. Og sådan. Men det er også nemmere for mig at sidde og grine sammen med en veninde over noget, vi engang lavede, end bare at høre om hendes fredag i fredags, for der var jeg ikke selv med. Så jeg er ikke... Det sjove ville jo være, hvis jeg selv havde været med ude på den her bytur, og jeg så var taget hjem, og efter jeg var taget hjem, så var der sket et eller andet, så ringer til mig og fortæller, eller et eller andet. Men jeg kan sagtens synes, det er mega sjovt at sidde med Milton og en veninde, og så vi snakker om den gang, vi rejste til Tyrkiet og var skidestive i en uge i træk, og der var all inclusive på hotellet, og alligevel valgte vi at betale dyre domme for en strandbar, der lå lige ved siden af, eller et eller andet. Det synes jeg er skide sjovt at sidde og snakke om. Men det der med, at jeg ikke kan relatere til, hvor de er nu, det gør det faktisk rigtig svært for mig at få en eller anden relation til det. Kan I godt have den der med jeres mænd, hvor I også tænker, at puha, altså kan vi snakke om noget andet end Milton og Arthur og Blære? Og, altså det er jo sådan, at man hører tit, når folk også har været sammen i flere år, at man ikke engang kan gå ud og sætte sig på en restaurant og spise god mad, uden at det er det, man næsten skal sidde og snakke om. Altså man bliver også på et eller andet tidspunkt måske lidt sådan mættet, uden måske egentlig at få gjort andet med det, fordi hvad skal man så sidde og snakke om? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes egentlig, at Mathias og jeg, er selvfølgelig snakker vi sådan om Arthur rigtig, rigtig tit, og se hvad han gør, se hvad han gjorde. Ej, da du lige var væk i 10 minutter i dag, der gjorde han altså det her, det var helt fantastisk, og bla bla bla. Man er jo altså hovedløst forelsket i det der lille barn. Men jeg synes egentlig, vi er rigtig gode til også at behandle andre emner. Det lød meget formelt. Men jeg synes faktisk, at vi er ret gode til det, men det kan måske også, jeg har ikke spurgt Mathias om det, så jeg ved det faktisk ikke, men det kan godt handle om, at han måske også kan have den der, som jeg har sådan, skal vi ikke bare lige være os, og ikke lige snakke om, hvad farve Arthurs pølle har, eller hvordan han griner til dig i morges. Og lige sådan, bare være kærester et kort øjeblik, og snakke om, hvordan vi har det, eller hvad der er sket på skolen, eller, altså jeg har jo ikke sådan vildt meget at berette, men Mathias har også, der er stadig nogle eksamener og nogle ting, og så kan vi snakke om det, koncentrere os lidt om det i stedet for. Det nyder jeg rigtig meget. Også at det er netop det der med, jeg har simpelthen brug for det, ikke bare baby. Det er alt andet, og det bliver simpelthen for meget for mig. Jeg var faktisk rigtig overrasket over, at da Asger og jeg var ude at spise sammen, og Milton han var hos mine forældre, der har vi faktisk ikke snakket om Milton. Vi snakkede om alt muligt andet, og jeg havde faktisk været lidt nervøs for at skulle sidde på tomandshånd med Asger lige pludselig. Jeg følte helt, det var sådan... Første date? Det var en første date på en helt anden måde, og en første date, hvor jeg bare vidste, at jeg hænger på det resten af mit liv nu. Det synes jeg faktisk næsten lige... Der får du lige lidt klap af mig. Ja. Det synes jeg eddermame godt klaret, at første date night, og I taler ikke om barnet.
Ja, det var, der snakkede I faktisk ikke om ham, sejt. Og det... det